Vi spiller Uno, vi skifter farve, vi skifter til det eget farve. Blå. Kredsen forsøger et træk med en Ford CV15. Det er også en god gammel slæve. Nu går der brød. Så bliver det ikke lige. Ja, det blev lidt brevløse. Har du lukket? Jeg må sige det igen, Christian. Sætter lige her. Og kommer hen på skolen, sætter lige der. Det tykker jeg ikke. Det er hende, der sætter lige der. I må gerne klare det. Det er hende, der holder styr på, hvor langt hvem har trukket, og hvad har hvorfor. Nu er det jo sådan med en Ford. Den skal have lidt ladetryk. Der skal spise en brænde. Lidt brænde på kakkeloven. Der skal der røges kost ind. Vi skal høre det her. Jeg tror ikke, der er noget at være i tvivl om. Det er, mine damer og herrer, en rigtig suveræn trukken fuldpul til Kredsen Komet og hans Ford TV15. Der var godt kommet rundt på den på Forden. Det fortjener du. Hvis du ikke kan holde strømmen, så er det også i orden. Du må godt tænde nogle sejrsblink. Sådan der. Det må man nemlig komme frem, så må det komme frem til det. Det er også det højt.